Så vil jeg gerne have lov at præsentere Johnny Larsen. Ja, jeg hedder Johnny, og jeg kan starte med at spørge, hvad hedder I? Danmark for folket, det klinger fra nord. Plads for os alle ved samfundets bord. Ordene er skrevet af Oscar Hansen og kommer fra Socialdemokraternes kampsang Danmark for folket. Det får mig til at spørge: Danmark, hvor er du? Jeg kommer fra et møde med Mette Frederiksen i dag. Det var en hyggelig samtale. Vi fik en god kop kaffe. Og vi fik fortalt hinanden, at der nok ikke var noget at gøre ved det hele. Sådan er det. Mette Frederiksen er jo sødt og venligt ung menneske. Og hun er altså bare en, nu skal vi være pæne med folk, vi skal være gode ved hinanden, det skal vi altid huske, det er jul og sådan noget. Mette Frederiksen er bare et af de her unge mennesker, som har fået alt fra ærerne. Ligesom hun har fået det af deres, hun har fået alt det fra ærerne, som forældrene og bedsteforældrene har kæmpet for at give hende. Der er tre ting, som jeg i min vildeste fantasi og i mine mørkeste øjeblikke aldrig havde troet, jeg skulle sige højt. Der er for mange unge, der er for mange kvinder, og der er for mange unge kvinder i toppen af dansk politik. Det er naturligvis, at det er noget letkøbt, chauvinistisk pis. Men efterhånden som desperationen sætter ind, og fristelsen til at udpege nogle syndebukke melder sig, så bliver det nemt på at pege på de der unge kvindelige ministre, herunder Koridon og Bødskov og Dan, der kæmper for dyrevelfærd. Så er det, jeg spørger, dyrevelfærd i Socialdemokratiet, i en regering, der fjerner den velfærd, som deres forgængere har siddet i fængsel for og lavet sig landsforvise for. Den velfærd, som arbejderne og arbejderbevægelsen har modtaget snorkelslag for og hundebid for siden 1872. Vi har ingen socialdemokrater tilbage i toppen af partiet, og viljen til ikke at øve selvkritik er med til at undergrave partiets betydning. Ikke at det kommer til at få den store indflydelse, fordi dem af dem, der har noget at vinde, de skal nok forlade skuden i god tid. Det betyder, at der bliver rigtig, rigtig travlt ved medlemstilmeldingen hos Liste Ø og hen hos DF og Venstre. Bare vent og se. Som hos de fleste andre overforkælede børn, afføder det desværre ikke den mindste form for taknemmelighed at få alting fra ærerne, men oftest bare et krav om at få endnu mere. Og i godhedens navn, så skal det altså siges, at Mette Frederiksen ikke ved bedre. Hvordan skal man kende til fattigdom, afsavn, sygdom og lidelse, når man aldrig har oplevet det selv? Verden kan gøre snæver, meget snæver. Hele kloden kan skrumpes ind til EU. Det kan så skrumpes ind til Danmark, og det kan skrumpes ind til Christiansborg og så på omlæggende ministerier. Og herinde i ministerierne og herinde, der skærer de rigtig, rigtig lystigt i alle de ting væk, som gav dem de fleste af dem en plads i højsædet. Velfærden er blevet for dem, som ikke mangler noget som helst. Det var ikke det, vi kæmpede for. Det var slet ikke det, vi ville. Det er nu blevet legitimt at tale om syge, handicappede, gamle, pårørende, kærester, forældre, bedsteforældre, som dovne, utaknemmelige, nære i bæster, der ikke vil give det mindste til de nærmeste. Ministre, regering og opposition pakker deres uforskammetheder ind i glitrende cellofan, men belærer os om, at vi skal hjælpe hinanden. Vi skal sørge for hinanden, og vi skal også bekymre os økonomisk om det, vi nu elsker. Med andre ord, staten, regeringen og Folketinget elsker ikke jer. Med et fingerknips er selvstændighed og ligestilling fejret af bordet,
og det er en kvinde, som i udpræget grad kan takke mig og et helt land fyldt med plus 60-årige, for at hun kunne blive minister. For at tronfølgen kan gå til en kvinde. For at kvinder ikke længere skal være afhængige af deres mand, og kunne mandens CPR-nummer for at henvende sig til det offentlige for at få et kørekort, eller et buskort, eller få behandling på hospitalet, sådan som det var i min ungdom. Ikke at jeg var kvinden dengang. Hun kalder det et forsøg på lighed, så ikke gifte ligestilles med giftepar. Så ser hun lige bort fra, at de, der er gift, har indgået en juridisk bindende kontrakt, som de ikke selv kan opløse uden myndighedernes indblanding. Ingen, hverken i ægteskab eller i et forhold uden juridiske bindinger, skal pålægges og forsørge den anden. Det er det, vi har kæmpet for at afskaffe. Og vi vil ikke tvinge svage til økonomisk afhængighed af et andet menneske. Og vi vil heller ikke tvinge de, der ønsker personlig frihed, til at give afkald på sex og kærlighed, eller for den sags skyld, børn. Staten har en pligt til at forsørge de borgere, der ikke kan selv. Længere er den ikke. Og vi har betalt på forhånd. Samtidig har staten en pligt til at sørge for, at alle, der kan og vil, får muligheden for at forsørge sig selv. Ikke ved at samle hundelorte op efter dovne hundeejere. Ikke ved at henslæbe uger, måneder eller år i aktivering, jobtræning og hvad det ellers kalder alle de her overflødige tiltag. Men ved at skabe arbejdspladser og måske endda omfordele arbejdstiden, så den alle kan komme til. Eller tilpasse beskatningen, så de af os, der ikke har noget imod at være økonomisk afhængige af en partner, får muligheden for det. Danmark er ikke blevet et fattigt land siden krisen. Men under de regeringer, vi har haft fra Nyrup og frem til nu, har der været ført katastrofal økonomisk politik, som ikke gav vækst eller fremgang, men alene pumpet varm luft ind i en allerede overspændt ballon. Jeg er ved Gud hverken matematiker eller økonom, men alligevel var det tydeligt selv for mig, at kursen med frit slag til banker og kreditforeninger kun ville føre til lyngevinster til kyniske spekulanter og ragnarok for resten af os. De dummeste af os belånte husene for himmelstormende beløb, men nogen af os nåede ikke engang at få købt den der firehjulstrukne Porsche, vi fik bare regne af. De katastrofale økonomiske fejlvurderinger fra politisk hold og politikernes kamp for at rage stadig mere til sig, uden at skulle stå til ansvar, ødelægger vores velfærd. De af jer, som tror og håber på, at vi kan stemme jer til et bedre samfund, kommer til at revurdere situationen. I min verden er der ikke plads til vold, og slet ikke plads til en voldelig revolution, men uden oprør og uden at afsætte den magt, der sidder alt for tungt og arrogant i sædet, vil samfundet kun gå mod et endnu sortere hul. Vi er for kloge og for uddannede til at gribe til våben. Det vil bare afføde endnu en herskerklasse, og om det er den ene eller den anden konge, der sidder i sædet, det er sådan set ligegyldigt. Derfor er opgaven at vælte Folketinget uden vold, smide regeringen uvidende dovenkrop ud, og lade dem sidde uden for porten og synge Ak, du lever Augustin til spilledåsens ynkelige klingklang. Den opgave kræver engagement, der hvor du er til daglig. Og tro mig, revolutionen behøver ingen vold. Vilje er nok. Griber vi ikke til handling og skaber forventning, bliver vi trumlet ned i mulden og være sikre på, at der ikke er penge nok at tjene ved at sende hus forbi. Gør modstand, før det er for sent. Kun få i Folketinget vil bevare velfærden, og de øvrige vil fjerne den, for at give dine medicinpenge til rige, der stort set intet yder til selskabet. Så vil jeg gerne lige have lov til at citere en herre, der hedder Edith Pio. Det er fra en tale, han holdt her i København, da myndighederne ville gribe ind mod arbejdernes ret til at forsamles. Den er fra 1872. Skal vi da som lam lade os føre til kapitalens slagtebænk?
skal vi tåle, at vores fjender måske for flere år standser vores fremgang? Nej, det kan Københavns arbejdere ikke være bekendt. Lad os derfor samle os. Regeringerne plejer jo hvert øjeblik at holde revy over de af deres undersåtter, som de ved første givende lejlighed vil ofre på krigsgalskabens alter for at tilfredsstille deres egen ergærighed. Lad os da en gang holde mandtal over alle frie arbejdere, over alle, som vil hjælpe os i kampen mod kapitalen. Så vil vi derfor erkende vores egen magt og vores fjenders svaghed. Samlet i tusindvis vil vi stille fordringer og love hver andre at stå last og brast ind til sejren af vor. Tak for ordet. Mange tak.